blæser ud her. God. Nej, hvorfor det ikke? Eller prøv ikke, det bliver koldt om. Stop det. Det er godt der. Yes. Bare lad det være åben. Lad det være åben. Lad lige være åben. Lidt være åben. Jeg betaler for at du husker det. Lad lige være åben. Lad lige være. Jeg betaler for det. Fuck dig, baby. Hvad? Fuck dig. Mig? Ja. Også dig. Vi elsker dig, Stein. Stein, vi elsker dig. Ja. Hvor er vi på vej hen nu? Hjem for helvede. Er vi på vej hjem nu? Ja, vi er på vej hjem. Videre Kongens Nytorv? Ja. Nej. Nørreport? Hjem til dig, mand. Jeg skal se tømmer. Ja, forum. Det er ved forum. Du må lige... Hvad ligger det tæt på, Stein? Det er lige meget tømmer. Forum. Det er lige meget. Forum? Ja. Vi skal også til forum. Godt nok. Du skal også til forum, ikke? Ja. Det er ikke en iPad, vi går i byen. Vi skal alle sammen til forum. Ja, super. Lige meget. Ja, vi ligger hans iPad, og så er vi i byen, ikke? Ja, præcis. jeg kan jeg bare lidt længere. Og jeg har guldkort lige her. Ellers får du ikke nogen penge. Godt. Lidt længere.